Winnie Kjærstam, du er den første modtager af SFI's jubilæumspris. Hvorfor er det så vigtigt at inddrage forskning i det sociale praktiske arbejde? Jamen, det er jo fordi kommunerne de arbejder jo på et område med meget, meget vanskelige problemstillinger. Så det er meget vigtigt at have viden fra forskning ind over den praksis, vi har på de konkrete opgaver. Hvordan gør I det konkret? Jamen, vi har igennem mange år anvendt den viden, faktisk helt tilbage fra 2003, som er kommet både fra dansk og international forskning. Og det vi gør, det er at sikre, at det bliver knyttet tæt op til de kvalitetsprocesser, som vi har i forvaltningen, og de metoder, vi anvender. Kan du komme med et eksempel? Ja, jeg har to gode eksempler. For eksempel anbringelse af børn uden for hjemmet. Der blev den forskning, SFI lavede om undervisning af børn, eller rettere sagt i manglen på undervisning af børn, og hele det sundhedsmæssige område integreret i den handleplan, vi laver, når vi anbringer børn. Og et andet område, vi har arbejdet med, det er hele det undersøgelses- og undersøgelsespraksis, hvor vi har samarbejdet med Aalborg Universitet og Agder Universitet om at lave en undersøgelse af vores paragraf 50 undersøgelser i sådan en loop-proces, hvor de så har integreret undervisning tilbage til de rådgiver, der sidder med opgaveløsningen bagefter. Kan du mærke en forskel i dit arbejde på at bruge den metode i forhold til tidligere? Ja, der er en klar bedre, større forskel. Tidligere der lavede vi en del rapporter i lighed med det, der også kom herfra, og så var det sådan set op til de udførende led selv at få læst de rapporter. Nu arbejder vi midt i nogle systematiske processer, hvor vi underviser i den viden, der kommer fra forskning og de undersøgelser, vi selv laver. Nu er der så kommet en pris, der handler om at få viden til det socialpraktiske arbejde. Hvad betyder det? Jamen, jeg tror, det er en god idé, at der er kommet i forbindelse med indstiftelsen af denne her pris. Det er en god idé at sætte fokus på forskning på det sociale område, og det er selvfølgelig også dejligt, når man får anerkendelse for det arbejde, man laver med at implementere forskning. Men tror du, at det udførende led vil blive bedre til at bruge ny viden på den måde, som I gør det? Nej, men jeg tror, det kan være med til at sætte fokus på, at der er andre måder at gøre det på, end at for eksempel holde kurser. Det her, det tror jeg godt kan bidrage til, at det giver inspiration til andre, om at man kan arbejde med forskning direkte ind i læringen på det konkrete felt.